sammen, og velkommen til den her video. Vi har noget make-up, som... Og husk, Ida, husk at gå ned og like og skære det gør mig rigtig glad. Og nu videre til videoen. Nej, hvad? Hvorfor gør du til det der, Katrine? Der sker ikke noget. Nå, men hvis I er nye på kanalen, så husk at like og subscribe. Hvis I allerede ikke har gjort det, så gør det. Nu, Katrine med mig. Nej, lige meget. Så begynder vi. Jeg starter med at putte på her. Vi har noget make-up, og hun starter med. Nej, jeg starter ikke med den her. Det var den der kælder-ting. Ting. Så starter jeg med det. Og så har jeg i den her. Det. Jeg tager lige en lille vatpind. Det lyder lidt mærkeligt. Ja, men det var det er det, vi bruger til at putte øjenskib. Nu har jeg... Ej, man kan se mig. Man kan se mig. I kan godt til det her. Man kan se det meget. Du kan gøre det hele ansigtet, så det bliver mere brun. Det gør det være brun. Men ikke alt. Sådan der. Ej, lige jeg forelsket på en gang før, jeg har. Jeg er forelsket. Hvad? Jeg er forelsket. Er du? Ja. I hvem? Det vil jeg ikke sige. De er ikke til mig. Nej. Men ikke til dem. Nej, det gider jeg ikke. Okay, jeg starter med Jeba. Stifter. Det dufter. Ja. Ej, nu vil jeg prøve den her og se, om det smitter af på mig. Med den åbne. Skal jeg? Ja, det må du faktisk. Jeg kan ikke finde ud af at åbne, så jeg skal huske at lukke. Jeg kan ikke med den her i hånden. Jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg åbner. Jeg går bare igen. Jeg tror, jeg går sådan her. Jeg er snart færdig. Nej, og så skal vi da, så taler vi om nogle ting. Og nej, SP eller K? Og Katrine, jeg har en del til en video senere. Vi skal skrive SP eller K på en seddel, og så spørger den anden SP eller K, skal man trække seddel, og så står der, hvad det skal gøre. Eller hvad der står. Og så skal man sige det, der står. Jeg kunne få den op lige før. Og så skal jeg prøve igen. Der sker ikke ingenting. Det dufter godt, jeg kommer til at dufte. Jeg går bagefter det her. Man kan allerede dufte. Jeg kunne ikke få meget jæbestift på. Jeg har åbnet den. Det er ved hjælp af mig. Nej, det var ikke hjælp. Det var til, jeg gjorde den løs. Nej, Katrine. Ja, Nej. jeg gjorde den løs jo. Ej, kan man se det? Helt deroppe. I turn to this one. Jeg vil bare sige, at vi er helt nye til det her. Nej, jeg er ikke. Jeg er sådan lidt. Jeg gør meget det her. Det giver, jeg har fået pjatåret. Han har rundt om munden, ellers har jeg noget makeup. At du har makeup på. Nej, men rundt om munden. Nej. Er jeg god til det? Jo. Jeg tænker, jeg vil heller ikke have blå på øjnene. Skal jeg lægge det på dig? Vi skal høre nogen, der gemmer bag og sådan deroppe. Så bare have en storbror. Ej, det ligner praktisk talt, jeg har fået blåt øje. Så vil du gerne gøre det på mig?
Dine, jeg siger, du har gjort. Ja, Du har fået gjort jeg det. kom til at tage lidt deroppe. Ja, det er så... Ej, dine prik. Kom her, Katrine, det ser faktisk flot ud i virkeligheden. Gør Så det. ligner det bare, at du har sådan en glimmer rundt om øjnene. Så er der lidt under øjnene, når du blinker. Og åbn igen. Så du har på en anden. Ej, den er streget der. Og den er vinge. Subscribe, hvis jeg er pænest, og like, hvis hun er pænest. Jeg ved, at vi får mange subscribers. Det er derfor, jeg siger det. I hårddysten sagde jeg også, subscribe, hvis du er pænest, fordi du er pænest. Hold da, der kom meget på. Hvem tog det på? Så. Lidt mindre hjemmestift. Jeg tog ikke meget på. Jeg tog bare en omgang. Nej, Katrine, jeg skubber dig ikke ned. Og så vil jeg gerne lige tage brun på oveni, fordi så ser det flot ud. Tror jeg det. Ja, jeg vil gerne lige tage brun på oveni, fordi det ser flot ud. I kan også se det. Mm-hmm. Og jeg ser jo klemt her. Prøv at se. Hvor lidt plads jeg har. Ja, mine ben. Nå, jeg er færdig, så... Er du? Ja. Så gå lige væk med kamera, og så sig, hvad du vil sige til mig med SP og K. Nej, Katrine, det skal vi først gøre i en anden video. Ja. Fordi vi skal skrive stederne ned. Ellers så kan jeg finde nogle papirer og begynde at skrive SP eller K, SP eller K. Og så skal man trække en af dem. Fordi det er ikke flot ud nu, når jeg putter brun i. Katrine, hvor der er et papir. Nej, det er det rigtige papir. Det er nede i skuffen ved de der madrasser, som man kan ikke væve. Jeg stopper. Det er ikke bare, jeg får bliver øje. Jeg tog kun til nedlænder, så det ikke var så værst. Og jeg kan godt have meget på her. Sådan der. Hej. Hej. Ja. Skal vi til at gøre det igen? Bu, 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 bu. Jeg vil Nå, der er for noget. Filmer du stadig? Ja. Katrine, du klipper nogen, og så skriver jeg. Du klipper, Ja. jeg skriver. Og I må gerne være med til at se os forberede. Ikke også? Men i det der bag på. Ja, Katrine, det er lige meget, man skal bare skrive her. Så skal du bare klippe, så skriver jeg. Og så krøller vi Og sammen. jeg er en hurtig klipper, bare for at sige det. Det er hun. Jeg har snart klippet en. Ja, jeg sidder og venter. Jeg er en hurtig skriver. Jeg er en hurtig klipper. Yes, står der her. Og
krøller vi dem sammen, og så spærer den ene SP eller K. Og vi skal også have en skål i det. Nej, det er lige meget. Okay, så får vi en skål, og du henter skålen. Ja. Vi er hurtige. Jeg går hurtigt, når det er også to på banen. Ej, shit, jeg har meget make-up på. Det er mere end mig. Jo. Jeg tog et lag her på, så færdig. Og så man gør dem 1, 2, 1, 2. Godt. Og jeg skal bare hurtigt. Der er jeg røvklipper en til. Jeg har også 2 jobs. Jeg vil sige, at det ikke bliver igen, og bliver nok lidt Joey. Nej, den blev bedst. Jeg skulle også lige klippe over her nu. Jamen, jeg skal skrive og krølle. Og jeg bruger bare et helt papir. Så er der ikke mere tilbage. Kom her. Men du kan godt bruge det til at skrive langt på. Ja, det gør vi bare. Så er jeg færdig. Hov, vi skal ikke lukke. Så jeg skal lige. Wow. Det blev lidt stort. Det er. Eller kan vi ikke bare tvære dem rundt her, sådan rykke dem rundt her? Jo, bare kig. Og så må jeg starte med at spørge SP eller K, og så trækker du en. Eller vil du? Jeg ved. Okay, så ruller jeg den rundt. Sådan der, og så spørger mig. SPK. Hov, vent. Det er jo på den anden video. Tak fordi I så med. Husk at jeg så vi ses.